Hej, her har vi en af TomToms mest populære modeller, nemlig TomTom XL. TomTom XL bliver nu XXL. Vi har taget alle de bedste features fra TomTom XL og ført over i den her TomTom XXL. Vi udvider skærmen fra 4,3 tommer til hele 5 tommer. Vi har alle de samme smarte features i TomTom XXL, som vi har i TomTom XL. Det er nemlig 42 lande, dækning over Øst- og Vesteuropa. Det er IQ Routes, der gør, at man får den hurtigste rute afhængig af tidspunkt på dagen. Det er MapShare, der gør, at man selv kan rette i kortene. Derudover har TomTom XXL, ligesom TomTom XL, også Advanced Lane Guide. Det gør, at man sikkert kan skifte spor på blandt andet, når man kører på motorvej. Selvfølgelig har den også den populære EasyPort holder, ligesom TomTom XL, som gør, at man kan montere enheden på instrumentbrættet eller i forruden. Dette produkt vil være at finde på hylderne i butikkerne fra oktober 2009.